så må afsløringen af løgnen derfor være det bedste våben for fred. Hvad er sandt og hvad er falsk? Det er sandt, at de rige bliver rigere, og de fattige bliver fattigere. Det er sandt, at vores velfærd er forringet igennem mange år. Det er sandt, at mange flygtninge søger mod Europa, og der ikke er arbejde nok til alle, skaber det konflikter og utryghed. Men årsagen til, at folk flygter, bliver der sjældent debatteret om. Og spørgsmålet er, hvad der er fakta, og hvad der er disinformation, fake news, simpel propaganda eller bare løgn. Hvis der er den mindste tvivl om en påstand, så må man faktatjekke den, så ingen uskyldige bliver dømte, eller krige bliver sat i gang på et tvivlsomt grundlag. Lad os derfor se på begrundelsen for, at vi har været i krig i over 15 år, og vi skal opruste og bruge milliarder på kampfly og bomber, i stedet for på velfærd. Bomber, som vi skal kaste over andre lande, som folk derfor flygter fra. Er det sandt, at de sidste mange års krige i Mellemøsten handler om kampen mod terror? Og om at befri det ene land efter det andet for et undertrykkende regime med en brutal diktator? Og er Vestens indblanding af rene humanitære interventioner, altså for civilbefolkningens skyld? Eller handler det i virkeligheden om geopolitik og om en herskende elite, der stræber efter en global magt? Det er indlysende, at de, der kontrollerer verdens ressourcer, kontrollerer verden. Det er også en kendsgerning, at krigen mod terror foregår i alle de områder, hvor der er store forekomster af olie, gas, uran, lithium, guld og diamanter. Så handler alle disse regimeskift, som USA og NATO gennemfører, må ikke om at kontrollere disse ressourcer, og ikke som hævdet om at bekæmpe islamistiske terrorister. Hvem bestemmer om, der skal føres krig? I hvert fald ikke folket. Folket ønsker aldrig krig. Krigen mod terror blev proklameret den 12. september 2001 som reaktion på terrorangrebet dagen før. Det første land, der skulle angribes, var Afghanistan, i det man ville bombe Osama bin Laden ud af den hule, hvorfra han angiveligt havde dirigeret terrorangrebet mod New York og Washington. Læg lige mærke til ordet angiveligt. Det er aldrig blevet bevist. Altså er det en påstand, en teori. Det er imidlertid et faktum, at der findes lithium i Afghanistan og enorme gasforekomster under det Kaspiske Hav. Det er også et faktum, at store amerikanske olieselskaber i årtier har ønsket at bygge en olie-gasrørledning gennem Afghanistan og Pakistan for at transportere denne gas ud til det Indiske Ocean. Hermed vil de store olieselskaber have kontrol over den. At krigen i virkeligheden handlede om ressourcer, har højtstående militærpersoner allerede indrømmet. Det er altså en kendsgerning. At der er skabt kaos, er det også. At den officielle historie om terrorangrebet er løgn, er så sandelig også for længst bevist. Næste påstand. Vi skulle i forebyggende angrebskrig mod Saddam Hussein, fordi han angiveligt havde masseødelæggelsesvåben, hvormed han kunne udslette en europæisk storby i løbet af 45 minutter. Det var løgn. Men der er olie i Irak. Det er sandt. Og Saddam skulle fjernes, fordi han stod i vejen for de store amerikanske olieselskabers interesser. Det er også indrømmet og bevist. Det er altså faktum. Landet er totalt smadret, millioner af irakere er dræbt eller flygtet, og terror hersker på baggrund af denne åbenlyse løgn. Libyens oberst Gaddafi var også for selvstændig og ville selv bestemme over landets olie. Han var derfor også blevet en alvorlig trussel for de multinationale selskaber, og derfor skulle han fjernes. Dette land, som var en buffer for migration, og som selv modtog en masse afrikanske flygtninge, er i dag i kaos, takket være en massakre, som også Danmark medvirkede til. Så bliver det Syriens tur. Igen handler det om olie. Allerede
Fra begyndelsen af 50'erne har gigantiske olieselskaber ønsket at bygge en rørledning gennem Syrien, så Katars naturgas kunne flyde frit til Europa. Men Syrien har hele tiden sat sig imod. Derfor vil man af med Assad. Det er også en kendsgerning. Jeg tror bestemt ikke, at Assad er nogen engel, men den officielle historie om, at han har brugt giftgas mod sin egen befolkning, er der intet bevis for. Det har vi FN's ord for. Alligevel bliver det påstået igen og igen, også i de danske medier. Når Lars Løkke Rasmussen siger, at USA fortsat skal sikre friheden og freden i verden, er det ganske enkelt absurd i forhold til kendsgerningerne. Siden 2. verdenskrig har USA støttet fascistiske militærkup og fjernet socialistiske folkevalgte regimer i 35 lande og smidt bomber over mere end 25 lande. Sammen med NATO myrder de kvinder, børn, gamle, ødelægger landsbyer, infrastrukturer, bomber bryllupper, begravelser, skoler og hospitaler. USA's absolut største industri og eksport er våben. Det er et faktum. De er derfor fuldstændig afhængige af krig og igangsætter dem hele tiden med propaganda, trusler, løgne og falske flagangreb. Vores medier og politikere fastholder alligevel stadigt, at vi udbreder demokrati og kæmper for egen sikkerhed. Det er løgn. Vi gør bare som USA siger. Og nu skal vi så fordoble vores NATO-bidrag, fordi vi skal forsvare os mod Rusland og alle de andre, der angiveligt efter sigende truer os. Er det mon ganske vist? At krige skaber velstand for de få, men død og kaos og fortvivlelse for millioner er til gengæld kendsgerninger. At både krigene og flygtningeproblemerne er forårsaget af umættelig grådighed og magtbegær er også den barske virkelighed. Hvorfor er det ikke det, der bliver debatteret i Deadline eller skrevet om i Washington Post og Jyllandsposten? Fordi i dag er 90% af alle vestens medier ejet af kun 5 mediegiganter. Alle tæt forbundne med de samme selskaber, der har økonomiske interesser i krigene. Derfor kan de undertrykke enhver kritik og suverænt styre den propaganda, vi bliver hjernevasket med, så vi, folket, ikke protesterer. Men vi skal protestere, og vi skal gøre oprør. Vi skal nægte at være med til at smadre andre lande, nægte at være med til at skabe mere desperation og had. Vi skal nægte at føre angrebskrige på baggrund af deres åbenlyse løgne. Det er dem, der producerer fake news. Det er os, der skal afsløre deres løgne og sige sandheden. Vi kan bremse den her katastrofekurs ved at dele vores indsigt og viden på Facebook, på Twitter, på Instagram, på løbesedler og på graffiti. De er de stærkeste, ja, men vi er de fleste, og de er bange for sandheden. Derfor vil de kontrollere internettet. Men sandheden er vores våben, og uden sandhed får vi ingen fred.